Det er vist afsnit 4 af min fodboldafsnit. Jeg synes det er rigtig fedt at lave sådan nogle YouTube-videoer her om fodbold. Så ja, det er den første. Hvis du kender så skyder sådan her. Skyder noget sådan et Ronaldinho-finten. Altså på, når man skal straffe, så skyder han sådan her. Så han skyder med de modstandere på. Så er der den her. Den er også god. Den er sådan rigtig elastik. Nå. Prøv at tage det her. Se. Hvis vi lige lægger bolden væk, og så ser vi hvor hurtigt det er. Ej, det ved jeg ikke. Så. Nu fortæller jeg lidt om fodbold. Jeg er højrebenet, men nogle gange så kan jeg lige prøve at se mit venstre ben. Og lover jeg, at komme her. Nu er mit venstre. Og det her, det er mit højre. Så det er ikke noget. Det er sådan en buske der. I kan se, hvis jeg var mit højre bedre. Det er højrebenet. Og se. Skal jeg også huske en gang, så var jeg ude til en kamp. Det var ret fedt. Så var vi ude ved Spar Nordkop her i Sund, så jeg skulle løbe for Sund Boldklub. Så vandt vi faktisk Spar Nordkoppen. Og det var faktisk ret fedt. Det var lidt af mine fortællinger, og så lidt finter det. Vi ses! Næste gang så kommer der vist noget, hvor jeg kan hurtigere det. Hej hej.